En gang. Mormor. En mand. Ja. Var der en mand? Mormor. Han kunne ikke forstå dig. Der blev du sur og ked af det. Ja. Fik du ensomhedsfølelse ud af det? Ja. Træk vejret. Jeg hedder Anton. Jeg er 26. Jeg tænder lige min talemaskine. Et af de tidspunkter, jeg føler mig mest ensom, er nogle gange, når jeg sidder derhjemme, og min hjælper Nino ikke er der, fordi han har fri. Det er især i weekenden, jeg savner ham, men det sker også nogle gange om aftenen. Han er en af de personer, der forstår mig bedst i hele verden. Vi har det skide godt sammen. Vi forstår hinanden så godt, at vi nogle gange slet ikke behøver at bruge ord for at forstå hinanden. Du elsker mig. Jamen, tak skal du have. Og i lige måde her. Jeg er spastisk lammet, derfor sidder jeg i el-kørestol, og så har en hjerneskade i talecentret. Jeg forstår alt, der bliver sagt, og ved hvad jeg vil sige, men ordene har bare svært ved at finde vej ud af min mund, så det er ikke altid andre forstår det, jeg prøver at sige. Er klar igen? Når jeg er ensom, føler jeg mig tom, ked af det, og helt alene, og jeg føler andre har svært ved at forstå mig. Nino har været min hjælper i 8 år, og vi er sammen i næsten 50 timer om ugen. Nino hjælper mig med praktiske ting, som jeg ikke selv kan gøre. Når jeg føler mig ensom, så kan det virkelig hjælpe mig at høre noget musik, jeg kan lide. Sidder Nino? Hvis der ikke var musik i verden, ville jeg meget hellere lægge mig til at dø. Musikken kan. Du kan komme ud med ting igennem musikken. Ja. Anton, han synger bare lidt med på Stig Rossens nummer her. Det var så let. Tak. Nå, skal vi komme ind og få lidt frokost? Nå, du er også sulten. Ja.